Secretariaat. En als die gasten dan van kasteel naar kasteel trokken, dan namen ze allemaal spullen mee in koetsen. En dan hadden ze het hele rijk ging mee, de hele administratie van het rijk ging mee in een paar kisten. Dat is wel mooi, hè? Dat is een vraag, hè? Som blandt andet gjorde, at han ikke måtte så mange ting. Det var han fuldvis ret sur over. Jeg vidste også godt, hvor meget det havde ødelagt kongens Christian den 4's ambitioner for ham selv og for Danmark. Christian den 4 prøvede også gensene gange at blive pris som ikke konge af Danmark, det måtte han ikke på grund af det stod begrænset der, men som hertug af Slesvig-Holsten. Og det gjorde han også på et tidspunkt, hvor han gik i krig som hertug. Men Frederik den 3. og Sofie Amalie overtager sig. Og herinde indretter de noget så sjældent som et fælles soveværelse. Så lige at ligge den ene, kigge den op, og så lige kigge den op i ringen. Hun var jo en ekstrem evident og ekstravagant dronning, som forstod ligesom den her kongelige position. Is
4. Det er sådan en mål. Ja. Op og hen. Thank you.
Yes.